Velkommen til programserien Det Danske Sprog. I dag skal det handle om endelserne ene og ende. Det stumme D i endelsen ENDE gør, at den ofte blandes sammen med endelsen ENE. Og de udtales på næsten den samme måde. Ord som løbende, bindende, lydende, de blandes derfor tit sammen med løbende, bindende eller lydende. Reglen er, at ordklassen bestemmer. Og når ordklassen bestemmer, så er det fordi, at vi skelner mellem udsagnsord og navneord. Udsagnsord, de får endelsen ENDE, mens navneord får endelsen ENE. Lad os prøve at kigge på et par eksempler. Hvis vi skal tage en sætning med et udsagnsord, som skal ende på ENDE, så kan vi tage et løb. At løbe. Jeg kom løbende hen ad vejen. Og på grund af, at det at løbe her bliver bøjet til løbende, så skal der ENDE på, fordi løbende er et udsagnsord. Skal vi bruge ordet løb, som er et navneord, et løb i en sætning, så kommer det til at se sådan her ud. Og det gør det, fordi at løbene i den her sammenhæng er et løb eller flere løb. Det her er et navneord, og derfor ender det på ENE og ikke ENDE. Desuden er der også en anden regel, når det kommer til endelsen ene, eller endelserne ene, eller ENDE. Hvis man kan sætte ordet i ental, det vil sige fjerne endelsen og sætte en eller et foran, så er det som regel ENE, der er den rigtige endelse. Lad os tage ordet, udsagnordet navneordet løbende. I løbende, der kan man sætte et eller en foran. Og det hedder jo et løb. Og når man kan sætte en eller et foran ordet, så er det som regel ene, når man skal bruge det i en sætning. Men kigger vi så på, hvordan vi så ved, hvordan vi skal bruge endelsen, fordi løbende og løbende er jo to ord for sig selv, og det er et udsagnsord, og det er et navneord. Kigger vi på det udsagnsord at løbe, så kan vi lige pludselig ikke sætte et eller en foran. Og derfor så bliver det jo for eksempel en stor hund kom løbende gennem parken. Og det er jo fordi, det er jo ikke et løb. Nej, den kom løbende
hvis der havde været et løb, så skulle det have uden DE, men så ville sætningen simpelthen ikke give mening. Så det ord her er udsagnsord, og man kan derfor ikke sætte en eller et foran, men man kan sætte at løbe ind. Derfor så er endelsen LØBENDE korrekt i sammenhæng med den her sætning. Og fordi det er et udsagnsord, så skal der altså ENDE på. Og fordi man ikke kan sætte en eller et ind. Lad os tage et andet eksempel, hvor der er to ord, der kan snyde. Et bind. Eller at binde. Hvis vi bruger, eller hvis vi skal skrive sætningen bindene om sårene er rene. Så kan I spørge jer selv om, hvorfor hedder det ikke BINDENDE? Så ved I, fordi jeg lige har fortalt jer det, at bindene i den her sammenhæng er et navnord. Det er et bind, vi snakker om her. Eller flere bind, hvis det skal være helt rigtigt. Det her ord er et navnord. Og derfor så skal det være ENE. Hvis vi så ændrer det til et udsagnsord og skriver bindende, så giver det lige pludselig ingen mening, fordi det her det er et udsagnsord. Så skal det lige pludselig være en anden sætning. Bindende aftaler